I København er der en super lækker libanesisk restaurant, som hedder Mahal, og de laver noget virkelig god mad, og noget af det bedste, jeg ved, det er en halloumi-salat. Jeg er dog ikke helt sikker på, at jeg selv vil definere det som en salat. Det består nemlig af noget fladbrød, hvor man kommer en hel masse lækker cremet hummus på, så kommer man noget sprødt halloumi på, og lidt avocado, lidt granatæble og lidt andre forskellige ting og sager. Så i dag skal vi lave en halloumi-salat, lidt som man kan få den på Mahal. Det første jeg går i gang med, det er min hummus, og for det ikke skal være løgn, så startede jeg faktisk allerede i går, fordi jeg skulle udbløde mine ingrid-ærter. Og du hørte rigtigt, jeg sagde ingrid-ærter, og jeg sagde ikke kikærter. I dag skal jeg nemlig lave en hummus, som er lidt anderledes end den man normalt laver. Normalt laver man den jo på kikærter, men fordi kikærter ikke kan dyrkes i Danmark, så bruger vi sindssygt mange ressourcer på at importere dem langvejs fra. Men det er sådan, at vi faktisk i Danmark er super gode til at dyrke ingrid-ærter, og det er ja, en ært, som minder ret meget om kikærter, og som vi er ret gode til ja, at dyrke i Danmark. Og den kan man lave hummus på. Den har nærmest de samme egenskaber som en kikært. Så hvorfor ikke bare bruge nogle af de ingredienser, som vi har tæt på? Ingrid-ærterne, de er blevet udblødt i ca. 10-12 timer, og nu skal de koges i ca. 20 minutter i saltet vand. Og imens ingrid-ærterne koger, så går jeg i gang med mit fladbrød. Jeg har kommet lidt mel op i en skål her, og det er det, man kalder en tipo 00-mel. Det er det, man bruger, når man laver pizzadej, og det er sådan meget fint, fin mel med højt proteinindhold. Man får altså lidt bedre fladbrød, hvis man bruger tipo 00-mel, og man kan så få det i de fleste supermarkeder efterhånden. Så bruger jeg lidt tørgær, lidt sukker og lidt salt, cirka en teske af hver. Et par spiseskefulde olivenolie. Gerne en god ekstra jomfru olivenolie, hvis du har sådan en. Cirka 2 spiseskefulde. Og så skal der selvfølgelig også lidt vand i, cirka 185 gram. Og så rører jeg dejen sammen. Og der går ikke super lang tid, før man er nødt til at bruge hænderne. Og så skal der ældes, og det tager måske sådan cirka 10 minutter eller sådan noget, lige at få ældet den godt. Den kommer til at være en lille smule klistret og våd i starten, men jo mere jeg ældrer, jo mere samler den sig, og så skulle jeg gerne have sådan en rimelig fast dej, som ikke klistrer alt for meget til sidst. Og hvis man har en rørmaskine, så kan man bare smide den derover og lade den ælde i cirka 5 minutter. Jeg drysser lige lidt mel på bordet her. Der er en lille smule forklistret, så jeg kommer lige en lille smule mere mel på. Og grunden til, at man ældrer en dej, det er jo simpelthen for at opbygge noget elasticitet i dejen. Og for at få den her glutenstruktur i gang. Det er det, som ligesom får et brød til at hænge sammen, kan man sige. Det er den her gluten, de her glutenstrenge, som bliver dannet. Og det bliver dannet blandt andet, når man ældrer, men bliver også dannet over tid. Det er derfor, man blandt andet kan lave sådan nogle lækre æltefri opskrifter, hvor man også bare lader dejen hæve i lang tid. Fordi over tid så danner de her glutenstrenge også. Så er vi så småt ved at være i mål med at ælte dejen. Nu prøver jeg lige at samle den til en kugle. Det gør jeg bare sådan lige ved at skrabe den hen af bordpladen her sammen med mine dejskraber. Og det kan godt lige kræve en lille smule øvelse. Men så får man sådan en pæn kugle her til sidst. Og nu hvor dejen er ældet, så er det tid til at dele den i 6-8 lige store dele. Det kommer selvfølgelig an på, hvor store fladbrød man gerne vil have, og hvor stor en pande man har. Jeg har en rimelig stor pande, som jeg tror godt kan håndtere nogle sådan okay store fladbrød. Men lad os se, hvad der sker. Jeg deler den i hvert fald i 6. Jeg starter med lige at dele den på midten her. Bum. Det var virkelig dårligt. Mit øjemål, det er ikke lige hvad det har været, så vi prøver at gøre sådan der. Så tror jeg, det spiller. Så ruller jeg lige nogle nye kugler af dejen her. Her der presser jeg sådan lidt min hånd ned mod dejen, og så får man altså sådan en meget, meget fin kugle her. Og så drysser jeg lige med en lille smule mel. Og så dækker jeg dem til med et viskestykke i cirka 15 minutter. Der får de lige lov til at hæve lidt, og de får lov til lige at hvile. Det er faktisk hviletiden, der er vigtigst her.
Nu er ingrederterne kogt, og de har også lige stået og trukket i vandet i cirka 10 minutter, og nu er de helt møre og lækre, og jeg har lige smagt på dem, og de smager virkelig, virkelig godt. De smager faktisk bedre end kikærter, hvis du spørger mig. Og nu skal jeg hælde vandet fra, men jeg smider ikke vandet ud. Jeg gemmer en del af det, blandt andet fordi jeg skal bruge det til hummusen, men også fordi, at det her vand, det kalder man aquafaba, og det kan bruges til alt muligt. Det kan man bruge i stedet for æggehvider, når man laver mayonnaise eller meringues for eksempel. Så det har sådan nogle helt vilde egenskaber, som man har svært ved lidt at forstå. Det har jeg i hvert fald. Så nu gemmer jeg det, og så kan det være, at jeg skal lave noget mayonnaise eller et eller andet lidt senere. Jeg skal ikke lave hummus af alle de her ærter. Det vil være alt for meget hummus. Så resten, dem fryser jeg bare ned, og så kan de holde sig et par måneder på frost. Jeg tager mine minihakker, og så hælder jeg nogle ingredienser op i. Og så skal der et par andre ingredienser i. Jeg kommer lidt tahin i. Det er sådan sesampasta. Man kan godt undvære det, men jeg synes, det er lækkert. Cirka 2 spiseskefulde. Jeg tror ikke, jeg har så meget, men det bliver lige, hvad der er. Der er der lige med 0,5 dl olivenolie, lidt spidskommen og et enkelt fed hvidløg. Selvfølgelig lidt citron. Jeg bruger også lige en lille smule citronskal. Og så blander vi. Og så er det jo meget forskelligt, om folk kan lide en grov hummus, eller om det skal være en meget sådan fin hummus. Personligt kan jeg godt lide en grov hummus, men det her det er måske lige til den grove side. Der kommer lige lidt mere olivenolie, så det bliver cirka en deciliter. Jeg skal stadig blande sådan en del mere, men jeg kommer lige lidt aquafaba i, altså det her kogevand. Cirka 0,5 dl til at starte med, og så kan vi altid lige spæde lidt til. Den må stadig gerne få lidt mere væske. Nu synes jeg, at det ser virkelig godt ud. Den er perfekt konsistens, hvis du spørger mig. Den skal selvfølgelig lige smages til med salt og peber og måske en lille smule mere citronsaft. Og lidt citronsaft. Smager lige. Den er perfekt. Og nu skal vi tilbage til fladbrødene. De har nemlig fået lov til lige at stå og hæve og hvile en lille smule. Og nu skal vi have dem rullet helt tyndt ud. Og så skal de på en varm pande. Og jeg starter med lige at finde min pande frem. Jeg bruger bare sådan en rustfri stålpande her. Og den skal lige over varme op sådan ved medium til høj varme i nogle minutter. Og sådan her ser dejkuglerne ud. Det ser perfekt ud. Lad den lige være tildækket, sådan nogenlunde, imens jeg begynder at rulle ud. Kommer en lille smule mel på bordet. Så tager jeg min dejkugle her, som jeg lige trykker flad. Og så bruger jeg bare en helt almindelig kagerulle her, som jeg også lige kommer en lille smule mel på. Og så skal den sådan set bare rulles. Hvis du slet ikke kan arbejde med dejen her, hvis den hele tiden bare trækker sig sammen, så kan du eventuelt bare lige lade den hvile en lille smule mere, og så skulle den gerne være lidt mere til at arbejde med igen efter et par minutter. Og man bruger jo bare det mel, man har behov for nu her, for at den ikke klistrer, men helst ikke for meget mel heller ikke. Det skal gerne være sådan, lige tilpas. Så nu er den ved at klistre en lille smule fast her, kan jeg se. Så bruger vi altså lige en lille smule mere mel. Nede ved min lokale durumand, der er de bare sindssygt gode til at lave det her brød. De laver det lige på, når man bestiller sin durum, så laver de brødet. Og der er bare noget fuldstændig fantastisk at få sådan en durum med hjemmebagt og nybagt brød. Nu er jeg sådan rimelig godt tilfreds med størrelsen her. Så ser vi lige. Prøv her. Man kan næsten se igen. Sådan der. Og så finder jeg altså også lige sådan en dyb gryde her frem, hvor jeg også har et låg til. Fordi når jeg så har bagt min fladbrød, så kommer jeg dem lige der ned i, og så sætter jeg låg på, sådan så de lige kan udvikle en lille smule damp, og så forbliver de nemlig bløde. Man kan også pakke dem ind i et viskestykke, det fungerer også meget fint. Nå, jeg lader altså lige kameraet stå her, mens jeg ruller herover og bager
brødet. Så prøver vi at komme det på. Så jeg får lige at folde det godt ud, sådan så det får kontakt med panden. Og så skal det altså ikke bage i meget mere end sådan et minut til to minutter på hver side. Imens kan jeg jo lige gå i gang med at rulle den næste. Yes, hvordan ser det ud herovre? Det ser skide godt ud. Jeg tror, det er tid til at vende. Yes, prøv lige at se, der er en fine små sådan plamager. Nu begynder det også at dufte virkelig godt, sådan af bagt brød. Det er fantastisk. Lad os sige, at det var det for det første brød. Jeg tager det op og kommer det lige over i gryden herovre, og så sætter jeg låg på. Og så skal der altså bare bages nogle flere brød. Det blev lige en lille smule brændt, så jeg skruer lige lidt ned for temperaturen her. Jeg har lige set, at min ven Umut, han faktisk også lige har lavet en opskrift på fladbrød. Og det er ikke fordi, jeg skal tale mig selv ned, men Umut han er super, super dygtig. Og jeg har ikke testet hans opskrift, men jeg kan se, at den minder en del om min. Så hvis du ikke kan få det her til at fungere, så prøv Umuts opskrift. Den plejer at fungere. Jeg vil bare lige sige, at jeg har også tænkt mig lige at dele den her video op, sådan så at man kan finde opskriften på fladbrødet for sig, og man kan finde opskriften på hummusen også for sig. Sådan så man ikke behøver at se hele den her video for at få de opskrifter. Og man kan selvfølgelig også bare gå ind på min hjemmeside og finde alle opskrifterne. Det er så nemt. Godt, så er vi ved at være i mål med de fleste ting. Hummusen er lavet, og fladbrødene er bagt. Jeg har bare lige et par små ting, jeg skal nå. Jeg skal blandt andet lige have pillet et granatæble, og hvis du ikke ved, hvordan man gør det, så kan du lige se en lille video her, hvor jeg viser, hvordan man gør. Det kan godt være lidt svært, hvis man ikke har prøvet det før, men når man lige kender den rigtige teknik, så går det rimelig nemt. Og så skal jeg have stegt halloumi. Det her, det er min halloumi, den er lige pakket ind i plastik lige nu. Og halloumi, det er jo en ost. Det er en græsk ost, som er sådan meget fast i det, og så kan man stege den. Og det kan man, uden at den smelter ud over det hele. Det er en super god køderstatning. Jeg bruger det tit i for eksempel wraps eller pitabrød eller lignende. Det smager virkelig, virkelig, virkelig godt. Så det skal lige skæres i nogle skiver, og så skal det steges. Og det skal jeg simpelthen bare i sådan nogle sådan, rimelig gode skiver her. Og så sætter jeg lige en pande til at varme over på blusset. Og imens den lige varmer op, så skærer jeg lige en avocado. Og vi kommer lige godt med olie på panden. Så det ikke sidder fast. Og det kan altså godt sprøjte en lille smule her halloumi, så det er med lige at være forsigtig. Det må gerne få sådan en relativt høj varme, og i kort tid får man sådan en sprød skorpe på det, og så bliver det dejligt blødt inde i midten. Yes, lige præcis sådan der. Så skal det bare lige have et enkelt minut på den anden side også, og så er vi færdige. Jeg skruer allerede ned på panden lige. Og nu er det sådan set bare tid til at anrette den her lækre, lækre halloumi-salat. Og jeg starter selvfølgelig med et fladbrød, som jeg lige skærer over. Så skal der godt med hummus på hver. Og så skal vi have halloumi på. Lidt avocado. Godt med granatæblekerner. Lidt mynteblad, som jeg lige river i stykker. Og så til sidst et lille drys sesam. Og så er den sådan set færdig, og nu glæder jeg mig virkelig til at smage det her. Så kan man bare lige folde dem sammen på den her måde. Og så kan man spise. Mm. Wow. Det smager simpelthen intet mindre end fremragende det her. Det er så godt. Super lækkert med det hjemmebagte brød. Og så den her hummus, som er dejligt krydret og cremet. Og så den her helt fantastiske halloumiost, som bare er en umami-bombe.
Og så selvfølgelig den cremede avocado, lidt parfumeret mynte og de her sprøde granatæblekerner. Det er virkelig en oplevelse, og jeg tror virkelig, at de fleste vil sætte rigtig, rigtig stor pris på det her. Tak fordi, at du har set med. Det betyder rigtig meget for mig. Jeg håber, du har lyst til at like videoen, og jeg håber, du har lyst til at subscribe på kanalen. Nu skal jeg spise min frokost, og så håber jeg, vi ses i den næste video. Hej.